har vi et fantastisk nummer, der hedder Koldskål, og det er reggae, og det spilles sådan der. Først A-mol-akkorden, så D-mol-akkorden, så F-dur og E-dur. Og rytmen er sådan der. Forfra. Og i højre hånd, der har vi en melodi, der siger. Så det vil sige, der er to positioner kun. En C-position og en G-position. Og vi skifter sådan der. Så kommer vi i G-position. Undskyld. Bliver. G-position. Okay. God øvning.